For at være ærlig, så ser jeg det her ske om igen. Webshops ejere, de rammer nøjagtigt det samme plateau hver eneste gang. Og hvis du ikke ændrer det her, så kommer du højst sandsynligt også til at ramme det samme plateau, som 8 af 10 andre e-commerce ejere de gør. Det der sker, det er, at de vokser hurtigt de første par måneder, eventuelt de første par år, men lige pludselig så er det som om de bare rammer en mur. Hver gang de bruger flere penge på deres markedsføring, så stiger deres CPA, altså pris på køb. Deres ROAS, den falder og falder, selvom de faktisk investerer flere penge i deres marketing. De rammer den samme lille målgruppe om igen. Og til sidst, så aner de ikke engang, om de rent faktisk tjener penge eller taber penge måned for måned. Og det ved jeg, fordi jeg har selv været der med min egen e-commerce forretning, og sidenhen der har hjulpet over 35 e-commerce forretninger og set den samme historie spille sig igen om igen. Men jeg har også set, hvordan man rent faktisk bryder ud af det her omsætningsplateau. Jeg hjælper blandt andet en e-commerce forretning, en stagneret e-commerce forretning, med at gå fra 150.000 kroner til over 700.000 kroner i omsætning på kun 4 måneder. Jeg har også hjulpet en anden e-commerce forretning, som var stagneret i 3 år. Efter jeg kom ind og hjalp dem med deres markedsføring, så tilføjede vi over 1,7 millioner kroner til deres årlige omsætning. Og alt i alt, så har jeg også selv drevet min egen e-commerce forretning, som jeg skalerede til over 600.000 kroner i omsætning på kun 6 måneder, uden nogen erfaring forinden. Og i den her video, der viser præcis, hvordan jeg har hjulpet mine kunder med at generere langt over 35 millioner kroner i omsætning til sammen, og hvordan jeg har bygget det system, jeg nu kalder for B-Marketing Scaling System, som blandt andet hjælper stagnerede e-commerce forretninger med at bryde ud af det her stagneringsplateau, og hvordan de kan vækste profitabelt og forudsigeligt, uden at jage de næste tilfældige hacks. Så hvis du sidder og føler, at du er gået i stå, så prøv at lytte med her. Hver gang du skruer op for din ads, så eksploderer din CPR. Din ROAS, den er inconsistent måned efter måned, selvom du rent faktisk poster mere content, bruger flere penge. Du har allerede vist de samme annoncer til din varme målgruppe over 100 gange, og du aner rent faktisk ikke, om du reelt er profitabel med alle dine omkostninger medregnet. Og her er der et understregning under alle, fordi det er super vigtigt at have alle ens omkostninger med i den her beregning. For hvis du ikke har det, så har du ikke en retvisende billede af, hvad du rent faktisk tjener eller taber. Du hopper måske også fra bureau til bureau hver 3. til 6. måned, fordi der ikke er rigtig nogen, der flytter dig. Hvis du bare kan genkende til én ting, så er du højst sandsynligt fanget i det her, jeg kalder omsætningsplateau-fælden. Og jeg kan sige det uden at kende dit brand, for 90% af de webshops, jeg taler med, har præcis de samme symptomer. Og jeg ved præcis, hvordan det føles, fordi jeg har selv siddet i stolen. Da jeg startede min egen e-commerce forretning, der gik det faktisk ret stærkt. Og på bare 6 måneder, der kørte jeg den op til 600.000 kroner i omsætning. Men undervejs, der brændte jeg også en masse penge. Jeg mistede blandt andet over 25.000 kroner i min spæde start, fordi min betalingsudbyder lige pludselig valgte at gå konkurs. Jeg har også brugt over 15.000 kroner på et marketingsbureau, uden at få nærmest en krone tilbage i min forretning, fordi de aldrig rent faktisk satte sig ind i min forretning. De forstod ikke mine produkter, de forstod ikke mine kunder. Det var bare ren copy-paste arbejde, de lavede. Og jeg ramte et plateau, som jeg ikke kunne bryde igennem. Og på et tidspunkt, der gik det op for mig, fordi jeg troede, at et større budget, det ville hjælpe, men det førte bare til lavere ROAS, dårligere resultater, fordi jeg ramte den samme lille varme målgruppe om igen. Jeg prøvede nærmest det hele. Nyt content hver uge, nye e-mail-kampagner, bedre e-mail-flows, bedre tilbuds, bedre hjemmeside, opsalgsprodukter, you name it. Jeg prøvede nærmest det hele. Men hvad jeg rent faktisk ikke vidste, det var, at rabat- og tilbudsvideo kun målrettede de 3% af målgruppen, som allerede var klar til at købe. Kampagnemailsene, de var fyldt op med rabatter og tilbud, og igen kun relevant for de 3% købeklar. Mine e-mailflows, de kommunikerede også udelukkende til de købsparate besøgende, fordi de var igen fyldt op med rabatter og tilbud. Mine bedre tilbud, mine bedre offers, de førte ikke til flere salg, men kun til lavere dækningsbidrag. Og jeg gjorde faktisk intet for at tale til de resterende 97%, som var i markedet, som ikke var klar til at købe endnu. Og oven i hatten her, så kørte alt desværre på tilfældigheder. Jeg havde intet system, ingen klare metrics, ingen reel markedsresearch og ingen struktur for at teste, skalere eller optimere. Og det, der altså manglede i min situation, det var et konkret, klokkeklart system. Og det er derfor, jeg besluttede mig for at bygge B-Marketing, fordi jeg nægter at tro på, at e-commerce det skulle være et spil om at finde det næste hack. Jeg vil nemlig skabe et system, der kunne gøre vækst forudsigelig og ikke tilfældig.
Og lad mig lige gøre det klart for dig igen. Dit omsætningsplateau, det er altså ikke et admin-problem. Fordi dit plateau, det har intet med dit budget at gøre. Og de fleste tror, at hvis de bare smider flere penge i maskinen, så kommer væksten, så kommer der mere omsætning. Men det er præcis det samme at fylde en spand fyldt op med huller, fordi vandet det fosser bare ud af den, og spanden bliver aldrig rent faktisk fuld. Problemet, det er i stedet for dit fundament, det er, at din metrics, hvis du ikke kender din lifetime value, din CAC, din ROAS, din average order value, din repeat purchase rate osv., så gambler du altså med hele din forretning. For du kan ikke vækste på det, du rent faktisk ikke kan måle. Din research, hvis dine vinkler og budskaber de bliver taget ud af den blå luft, så rammer du konstant den samme lille procentdel af markedet, mens du rent faktisk overser 97% af de resterende marked. Samtidig med, hvis du altid kopierer dine konkurrenter, så vil du også altid være et skridt bagud for dem. Din strategi, hvis du altid jagter det næste hack, i stedet for at rent faktisk bygge et solidt system, så vil du altid løbe i ring. Og dine systemer, hvis du ikke har et konkret system, der løbende forbedrer og optimerer din nuværende input, så vil din vækst altid være svingende og uforudsigelig. Og så længe du bygger på sand i stedet for beton, så vil dit brand altid ramme den samme mur. Men lad mig introducere dig til mit system, altså BEM, Marketing Scaling System. Det er altså et full funnel centreret økosystem, som kommer hele vejen rundt omkring din forretning. Og det starter altid med forståelse, og det starter altid med forretningsforståelse og fundamentet. For uden et stærkt fundament og en klar forståelse for din forretning, så kan du altså ikke markedsføre dig effektivt, uanset hvor gode dine annoncer de er. Dernæst så er det datadrevet målgruppeudvidelse, fordi hvis du igen kun rammer de 3% købeklar, så stopper din vækst altså hurtigt. Du skal have en metode til at aktivere hele målgruppen, fra dem som ikke engang aner, at de har brug for dit produkt, til dem, der allerede er klar til at købe. En full funnel annoncestrategi, fordi når du ikke tænker hele kunderejsen igennem, altså fra annonce til køb og videre, så risikerer du altså at optimere blindt og fokusere på de forkerte steder. En systematisk kreativ test og skalering for uden et testing framework til kreative vinkler og målgrupper, så famler du altså i blinde. Du forstår ikke rigtigt, hvad der virker og hvorfor det ikke virker. Og hvis du ikke gør det, så kan du heller ikke skalere effektivt. Dernæst så skal du også fokus på din unit economics og din profit. For hvis du ikke har styr på din unit economics, så ved du ikke præcis, hvornår du skal træde på speederen. Fordi din profit og din data, det skal altså være dit sikkerhedsnet, så du kan træffe de rigtige beslutninger med ro i maven. Retention og LTV-maksimering, som er sidste punkt, det er, at du får rigtig svært ved at bygge en reel profitabel forretning, hvis du hele tiden konstant skal jagte dine nye kunder. Din reelle vækst og profit, den ligger faktisk i evnen til at få kunderne til at komme igen og igen og igen. Så hvis vi skal kigge på step 1 i den her video, så er det som sagt step 1, det er forretningsforståelse og fundamentet. For hvis du ikke kender dine nøgletal, så gambler du. Det er altså min optik, hvis du driver en e-commerce forretning. For størstedelen af forretningerne, jeg snakker med, de kender ikke deres nøgletal. Og i min optik, så er det stort set det samme som at gamble. Du ved ikke rigtigt, hvornår du går break-even med alle dine omkostninger indregnet. Du ved ikke, hvornår du kan skrue dit budget op, eller hvornår du skal skrue dit budget ned for at vækste mest effektivt. Du prøver rent faktisk bare at få en høj nok ROAS, men sigter ikke rigtig efter noget. Det du altså skal, det er, at du skal kende dine tal præcist. Du skal kende din lifetime value efter 90 dage efter første køb. Du skal kende din average CAC, altså pris per ny kunde. Du skal kende din ROAS, du skal kende din average order value. Du skal kende din purchase frequency, altså hvor mange gange køber hver kunde, altså i gennemsnit. Du skal kende, hvor mange new customers du får ind i din forretning. Du skal kende din new customer acquisition cost, og så videre. Og hvis du ikke har styr på dem her, så arbejder du altså i blinde. For de fleste brands, de fejler altså med det her. Og jeg kan nærmest altid stille de samme 2 simple spørgsmål for at finde ud af, om et brand rent faktisk er klar til at vækste. Nummer 1, det er, hvad er din lifetime value efter 90 dage? Og nummer 2, det er, hvor meget kan du maksimalt betale for en kunde, før du går break-even? 9 ud af 10, de kan altså ikke svare på det her. For uden præcis at kende dine præcise tal, så ved du altså ikke, hvornår du skal hæve dit budget. Du ved ikke, hvornår du skal bremse. Og du ved faktisk ikke, om du vækster eller rent faktisk bare køber af likviditetsproblemer senere hen. Og det er præcis derfor, jeg har bygget mit mastersheet. Så et simpelt og ærligt overblik over dine nøgletal,
som afgør, om du rent faktisk tjener penge. Og nu vil jeg altså vise, hvordan jeg konkret gør det for de kunder, jeg indgår et samarbejde med. Det vi altid starter med, det er at gå ind og beregne ens reelle break-even punkt. Det er altså et Google Sheets beregner, som medregner alle ens udgifter, så du rent faktisk kan finde ud af, hvad er din reelle dækningsbidrag per ordre. Det tager altså udgangspunkt i din cost of goods sold, din betalingsgebyr, din pluk- og pakgebyr, dine omkostninger til produktindpakningen, dine forsendelsesomkostninger, eventuelt lager- og opbevaringsgebyr og din returrate, som er super vigtig, fordi den bliver ofte overset. Med alle de her omkostninger medregnet, så har du altså til sidst i procent, hvad din dækningsbidrag er per ordre, og hvad du rent faktisk tjener per ordre. Step nummer 2 i den her proces, det er så at gå ind og kigge på din daglige omsætning. Fordi om du omsætter for 10.000 kroner om dagligt, 20.000 kroner om dagligt eller 2.000 kroner om dagligt, så har du altså et forskelligt leje, hvornår du går break-even. Og det er super vigtigt at tage udgangspunkt i din nuværende situation. Fordi din situation, det kan ændre sig fra måned til måned. Derfor skal du også samtidig holde øje med det her konstant. Vi går ind og indsætter din daglige omsætning. Vi går ind og kigger på, hvad er din gennemsnitlige genkøbsprocenter, fordi der er det igen vigtigt at skelne mellem, hvad er nye kunder og hvad er gentagne kunder. Og til sidst og ikke mindst, så skal vi gå ind og indtaste alle dine faste omkostninger per måned. Du skal gå ind og indtaste dine lønninger, dine softwares, dine bureauer, din husleje og eventuelt andre udgifter, du har i forbindelse med at vækste, og eventuelt andre udgifter, du har i forbindelse med at drive din forretning. Og når vi har det, så har vi altså et total omkostninger per ordre, og vi har total omkostninger per dag. Og ud fra det, så kan vi altså gå ind og se på, hvad er vores break-even punkt. Så vi skal kigge på, hvad er dit daglige ad spend, hvad er din break-even ROAS. Så hvis vi bruger i den her situation 3.671 kroner og har en ROAS på vores marketing på 2,72, så går vi altså break-even. Samtidig med så kan vi se, hvad vores break-even CAC er. Vi kan se, hvad vores break-even new customer ROAS er, og hvad vores break-even new customer, og hvad vores break-even skal være for at skaffe nye kunder i forretningen. Og når vi har de her tal her, så er det super vigtigt at gå ind og kigge på dem. Hvor er vi hen på vores nuværende situation? Det gør vi blandt andet ved at gå ind og lave en performance oversigt, eventuelt over det sidste halvår eller det sidste år, hvor vi går ind og kigger på al din trafik og din konverteringsret. Vi går ind og kigger på din omsætning, vi går ind og kigger på dine omkostninger, din dækningsbidrag, din annoncering og effektivitet i forhold til ad spend, ROAS, profit on ad spend og så videre. Din kundeværdi og retention, dine break-even metrics fra udregningen herhen af, og så går vi ind og laver en konkret konklusion på det med en lille kort opsummering omkring, hvor er det, vi står stærkt, hvor er det, vi står mindre stærkt, og hvor er det, der er optimeringsmuligheder. Dernæst går vi ind og sætter vores målsætninger for eventuelt det næste halvår, det næste kvartal eller det næste år. Det er selvfølgelig case-specifikt. Vi går ind og kigger på, hvad skal vores omsætningsmål være, hvad er de nødvendige tal, vi skal ramme for at opnå vores mål, og hvor skal vores target ROAS og vores break-even ROAS være. Og samtidig slutter af med, hvad skal vores forventede netto fortjeneste ligge på. Alt det her, det kommer vi tilbage til lige om lidt. Men næste step, det er at forstå dine 11 vigtigste nøgletal for din webshop. Din CAC, din conversion rate, din average order value, break-even CAC, lifetime value, lifetime profit, retention og så videre. De her tal, de er altså super vigtige for at forstå, og de her tal, de er altså super vigtige for at have fingeren på pulsen i forhold til din forretning. Men dine metrics er alene altså ikke nok. Og her er hvorfor 90% de sejler i blinde. Det andet problem, jeg ofte ser, det er, at man ikke har nogen klare målsætninger. De har en mål om, at jeg vil gerne vækste min forretning, jeg vil gerne have mere ud af min annoncebudget. Jeg føler, min Google Ads, det er blevet alt for dyrt. Men det er altså ikke et mål, det er en drøm. For uden et klart og klokkeklart mål, så arbejder du altså i blinde. Og uden klare objectives, uden klare key results og uden klare initiatives, så er du altså styret af tilfældighederne. Og det er altså det, alle største Fortune 500 virksomheder, de arbejder med på daglig basis. De sætter et objektiv, et overordnet mål. De sætter nogle forskellige key results. Hver key results, det er altså et afbræk af dit objektiv. Så når du har opnået alle dine key results, så opnår du automatisk din objektiv. Og for at opnå din key results, så sætter du altså forskellige action points. Så når du igen har opnået alle dine action points til hver key results, så har du opnået dit key result, og hver gang du har opnået alle dine key result, så har du opnået din OKR, eller din objektiv, altså dine OKRs.
For du har garanteret hørt eller erfaret det her før, at du starter et samarbejde med et bureau, og de første 2 til 3 måneder, de går rigtig, rigtig godt. Men lige pludselig, så går det hele i stå. Du føler ikke, de er proaktive mere, du føler ikke, de arbejder godt nok, du føler, at resultaterne, de svinger. Og det er højst sandsynligt, fordi at der er ingen, der har defineret, hvad succes egentlig er. Der er ingen, der har lagt en klar køreplan for, hvad vi skal opnå. Man følger bare vinden. Og ved at gå ind og arbejde med OKRs, gå ind og lave forskellige mål, eventuelt kvartalvis, halvårigvis eller på årsbasis, så kan du altså gå ind og undgå den her situation med, at lige pludselig går det godt, og så lige pludselig går det hele i stå. Måden vi går ind og arbejder på det med, det er som sagt med at gå ind og lave key objectives. Gå ind og finde ud af, hvad er vores overordnede målsætning. Om det er at vækste med 50%, er det om at ramme et specifikt omsætningsmål, er det om at hæve profitten fra 20% til 25%. Det kan være alt muligt forskelligt. Og derefter så går vi ind og kigger på, hvis vi skal ramme en årlig omsætning på 5 millioner, hvad skal vi så opnå? Så skal vi eventuelt hæve vores average order value med 14%. Vores conversion rate skal hæves med 25%. Vi skal som minimum have en ROAS target på 3 gange igen, og vi skal have et dagligt ad spend på, lad os sige, 5.000 kroner. Hvis de her key results de er opnået, så opnår vi altså automatisk vores key objectives. Dernæst så går vi ned og brækker det ned i de her action points, blandt andet i weekly tasks og forskellige fokusområder. Og de her elementer, de er altså super vigtigt at lave sammen med enten dit bureau eller marketingansvarlig. Fordi hvis du sidder og laver det selv og ikke deler det med dit bureau, så sidder du igen i den her situation med, der er ingen, der ved rent faktisk, hvor man skal hen. Man følger bare vinden. Og den tredje del af fundamentet, det er altså din markets research. Og det er så her rigtig mange brands, de fejler. For en marketeers eller marketingansvarligste vigtigste, absolut vigtigste job, det er altså at forstå ens kunders desires, frygt, mål, og så bruge den her information til at connecte mennesker til dit produkt. Og den eneste måde, du altså kan gøre det på, det er ved at rent faktisk forstå dine kunder, forstå branchen, forstå dine USP'er og lave reel markets research. Og her snakker jeg altså omkring forståelse af branchen, forståelse af dine konkurrenter, forståelse af dine produkter og forståelse og definering af kundeavatar. Og det her det kommer jeg tilbage til lige om lidt. For uden det rette fundament på plads, så gambler du altså. Du famler i blinde, du kopierer andre og håber på det bedste. Og hvis du gør den her sidste ting, som jeg ser rigtig mange e-commerce ejere de gør, så vil du altså altid være et step bagud for dine konkurrenter. Men i stedet for, så skal du altså have styr på dine metrics. Du skal styr på din målsætning, og du skal styr på din markets research og virkelig forstå din forretning og din branche. Og med det, så bygger du altså på beton i stedet for sand. Du kan tage rationelle beslutninger, fordi du er datadrevet. Du kan teste vinkler, der rent faktisk resonerer med din målgruppe, og du kan skalere med ro i maven. Altså et højhus, der rent faktisk er bygget på en solid grund. Og hvis vi skal gå videre til step nummer 2, så er det altså det her med at lave en datadrevet målgruppe. De fleste e-commerce brands, de laver nøjagtigt den samme fejl. De bruger al deres energi og budget på de samme 3% af markedet. Det er altså de kunder, som allerede er most aware. De kunder, som allerede kender deres problem. De kunder, der allerede kender til løsningen, altså dit produkt. Og de kunder, som rent faktisk er klar til at købe, men bare mangler det absolut sidste skub. Og det er altså typisk her, at alle brands de kæmper om den samme lille købeklare målgruppe. Og du har garanteret set en af de her 2 trekanter før. Og hvis du ikke har set de her trekanter før, så har jeg altså en video her, som forklarer præcis, hvad det går ud på, som du kan se efter den her video. Så den nederste, som har den mindste målgruppe, det er den, der hedder most aware. De ved altså, hvad de vil have, og de er klar til at købe. De mangler bare det sidste skub. Næste step, det er product aware. De kender måske dit produkt, men ved ikke rigtigt, hvorfor det er bedre end alternativerne. Næste, det er solution aware. De forstår, at de har et problem, og ved, at der findes løsninger til problemet, men kender ikke rigtig din løsning, eller har ikke rigtig tillid til den endnu. Næste step, det er problem aware, og de oplever altså, at de har et problem eller et behov, men ved ikke rigtig, hvilke løsninger der findes, eller hvordan de skal løse det. Og den sidste og den absolut største og sværeste målgruppe, det er altså den unaware målgruppe. De er hverken bevidste om problemet, eller om de rent faktisk har et behov, der skal løses, og de tænker ikke aktivt over, at de har brug for hjælp. Og de fleste brands, de målretter sig altså til de nederste 3%, og det gør man blandt andet ved at hele tiden markedsføre sig med
produktspecifikke features og rabatter og tilbud. Men væksten, den sker altså absolut først, når du åbner op for hele pyramiden. For du kan godt se, hvis du hele tiden kæmper om den nederste 3% af markedet, så går du altså glip af de resterende 97% af markedet, som rent faktisk også kan købe dit produkt. Men måden, du rent faktisk låser op, er jo research. Du skal altså forstå din kunders situation. Du skal forstå deres desires, deres mål, deres frygt, deres pains osv. Du skal forstå dem på et så dybt niveau, at du kan bruge dit produkt som en bro til at komme til deres ønskede situation. Og de fleste, de skyder altså i blinde. De laver blandt andet UGC-videoer og betaler dyre domme for det, uden blandt andet at have testet vinklerne først. De kopierer konkurrenternes annoncer, og de laver annoncer udelukkende på produktfeatures. Stadigvæk ikke, hvorfor de kan vækste. Og årsagen til det er typisk, fordi du ikke har taget dig tid til at forstå dine kunder og koblet dit produkt op som løsning til deres problem. Og hvis du gerne vil ramme de 97% af markedet, så skal du forstå dit brands sophistication levels. Og her refererer jeg til den samme video, som jeg gjorde før. Og hvis du ikke har set den endnu, så kan du se den efter den her video her. Den er også nede i beskrivelsen. Og du skal tale til dine kunders pains og drømme, og altså ikke dit produkts features. For dine kunder er fuldstændig ligeglade med dine produkts features, hvis de ikke er de nederste 3% af markedet. Du skal lave education før selling, og du skal lave annoncer, som rent faktisk resonerer med en stor nok målgruppe, som gør, at du kan vækste effektivt og profitabelt. Og løsningen til det er som sagt det her med research-baseret kreativ testing. Du skal altså forstå dine kunder og udforme forskellige personer i dit marked. For hvis du kigger overordnet på et tilfældigt marked, så er markedet typisk bestående af forskellige personer. Der er forskellige personer, som rent faktisk vil bruge dit produkt. Og det kan man opdele i f.eks. person 1, person 2 og person 3. Og markedsandelen for de her forskellige personer, det er altså også forskellige. Og hver person, de resonerer altså med en forskellig vinkel og forskellige. Og hver person, de resonerer altså med forskellige vinkler. Så det du skal gå ind og gøre, din opgave til dig, det er, at du skal gå ind og definere de forskellige personer, som er i din marked. Og så skal du gå ind og finde forskellige vinkler, som dine personer, de resonerer bedst muligt med. Og så skal du gå ind og lave annoncer specifikt til den her persona, specifikt til den forskellige vinkler. Og det, der er super vigtigt ved det her step, det er, at du skal gå ind og validere din vinkel med static image ads, inden du for eksempel bruger dyre domme på content. For du kan nemt gå ind og hyre et contentbureau eller et UGC-bureau og bruge tusindvis af kroner på content, uden rent faktisk at forstå, om den her vinkel, de arbejder på, om den rent faktisk resonerer med dit marked, med dine personer. Så inden du går ud og investerer i det her dyrt content eller UGC-videoer, så bør du altså teste og validere dine vinkler først med simple statics. Og en static ad, det er bare et simpelt billede med noget tekst på. Og der skal du altså kalde direkte personens desire eller pain point. Du skal kommunikere en tydelig vinkel. Og det, der er godt ved static ads, det er, at de er hurtige, og de er billige, og de er nemt at producere og nemt at teste. Og hvis vinklen så resonerer, så kan du med ro i maven gå videre og producere dybere content omkring den her vinkel til den her specifikke persona. Og det jeg altid siger, det er, at hastighed det slår perfektion. For hvis du hele tiden vil være perfekt i alle dine elementer, så er du altså bare betydeligt langsommere end dem, som bare fokuserer på hastighed. For formlen for vækst, det er altså din quality of research gange din speed of testing, gange din quality, gange din speed of implementation, gange med reflection rate, og gange med speed of iteration. Og hvis man skal tage den her lidt ned i en lidt mere nemmere forklaringsdygtig metode, så kan man altså sige, at din quality of research, det er altså bare rent udsagt, hvor godt forstår du dine kunder, dit marked og dine konkurrenter. Du skal lave dybdegående research, som skaber fundamentet for dine relevante tests. Din speed of testing, det er altså, hvor hurtigt kan du test. For det slår altså mere. Og din speed of testing, det er altså, din testing-kadence, den slår altså din perfektion. Små hurtige eksperimenter, det slår altså sjældne perfekte test. Og momentum, det skaber altså læring. Det du skal tage med dig, det er, at du skal teste mere. Du skal teste hurtigere. For jo hurtigere du kan teste, og jo hurtigere du kan implementere noget, som rent faktisk virker, jo hurtigere kan du få det ind i dine annoncer, dine e-mails, dine landing pages. For langsom implementering, det slår altså din potentiale. Og uden analyse og uden rent faktisk analysere din test, så er din test rent faktisk ligegyldig. For det hurtigt du kan reflektere over, hvilke tester rent faktisk fungerer og resonerer med din målgruppe, jo hurtigere
kan du rent faktisk vækste. Og jo hurtigere du kan vækste, og sidst og ikke mindst speed of tempo, og jo hurtigere du kan gentage læringssløjfen, jo hurtigere kan du altså skabe resultater. Og din testing kadence, det er altså noget af det absolut vigtigste at arbejde med, hvis du skal ramme hele din målgruppe. Og hvis du ikke tester, så kommer du altså ikke videre. Derfor er det super afgørende, at du konsekvent tester nye vinkler, koncepter og generelt annoncer hver evig eneste uge. Tester du kun, når du føler for det, så ender du altså som den røde linje her. Du tester kun en gang imellem, så finder du måske en vinder, og så falder den ned igen. Så går der en måned, så tester du noget igen, så stiger din performance igen, og så falder den lige pludselig igen. Men det du rent faktisk skal gøre, det er, at du skal konsekvent teste nye annoncer hver evig eneste uge, eller hver evig eneste 14. dag. Du skal have et system til at bygge videre på det, som rent faktisk performer, og det der rent faktisk virker, så du uge for uge kan blive bedre og opnå bedre performance, ligesom den grønne linje her. For hvis du uge for uge tester nye ting, og arbejder videre på de tests, som rent faktisk vinder, så vil din linje, den vil ligne den grønne her, som går eksponentielt opad. Og hvor meget du rent faktisk skal teste, det afhænger af dit budget. Men som minimum bør du teste nye annoncer og nye kreativer hver uge eller hver 14. dag. Og at teste nye ting hele tiden, det hjælper som sagt ikke på den lange bane. Det ender ofte med et skridt frem og et skridt tilbage, mens du rent faktisk håber på, at den næste test, den bringer dig videre end den forrige. Så du skal kigge det lidt som en trappemodel. Du skal løbende forbedre det, som rent faktisk virker. Så når du finder noget, der fungerer, så skal du teste videre på det, ligesom vi snakkede om omkring den grønne linje. Sådan at det er lidt ligesom en trappe, at du går opad hele tiden. For hvis du bare tester udelukkende for at teste, så vil din trappe, den vil være lineær. Du finder måske noget, der fungerer, og så går du ud og tester noget nyt, så dør din vindende test, og du går ud og tester noget nyt igen, og starter fra 0 igen. Så finder du igen måske noget, der fungerer, og så falder den igen. Så finder du måske igen noget, der performer lidt bedre, men så går det ikke lang tid igen, så falder den igen. Og det duer altså ikke, det her. Du skal i stedet for arbejde videre på det, som rent faktisk fungerer, så du hele tiden kan lave nye iterationer af de ting, der fungerer, så du kan bruge den her trappemodel, og hele tiden forbedre dig uge for uge for uge. Og måden du kan lave iterationer på, det er altså bare at lave nye varianter. Hvis du har en winning annonce, som ligner den her, så skal du måske ændre baggrunden, du skal måske ændre modellen, du skal måske ændre teksten, eller bare ændre på hele setupet. På den måde, så kan du lave nye iterationer, altså nye variationer, nye vinkler, nye koncepter, nye mennesker, nye steder, men altid det samme budskab. Fordi det er det her budskab, som resonerer med din kunde. Og videre til step nummer 3, altså din full funnel annoncestrategi. For det du skal stoppe med, det er, at du skal stoppe med at hælde vand i en spand fyldt op med huller. Du skal altså se på din marketing som en helhed. Du skal kigge på dine ads, som skal være din trafikmekanisme. Du skal se på din webshop, som være din konverteringsmekanisme. Og det er altså ikke dine annoncer, der konverterer. For hvis din webshop det er et sort hul, så giver det altså ikke mening at bruge flere penge og fokus på dine annoncer. Det vil ikke rigtig fikse noget, fordi problemet er ikke i dine annoncer, problemet er i din webshop. Derfor er det super vigtigt at have fokus på conversion rate optimization. Fordi hvis du laver en 10% konverteringsrate løft på din webshop, så får du altså 10% mere omsætning, 10% mere bundlinje, uden ekstra annoncebudget. Altså teoretisk set. Men problemet er, at der er rigtig mange brands, de pumper flere penge i ads. De bruger 50.000, 100.000, 150.000 kroner i ads hver evig eneste måned. Men hjemmesiden, den har lavet en gang. Måske fået et bureau til at lave det for 3 år siden, men aldrig rigtig rørt ved den igen. Og uden rent faktisk at forstå, at deres webshop er et sort hul, så resulterer det i at brænde enormt mange penge af uden reel vækst. Så jeg har taget et lille eksempel på i forhold til, hvad conversion rate optimization rent faktisk kan gøre for din forretning. Der er 2 eksempler. Webshop 1 bruger 150.000 i annoncebudget, og Webshop 2 bruger også 150.000 kroner i annoncebudget. De er nøjagtigt samme klikpris, samme site visitors. Den eneste forskel er, at den ene konverterer på en konverteringsrate på 1,5%, og den anden konverterer på en konverteringsrate på 3%. Den ene webshop eksempel 1 får 375 konverteringer med en average order value på 750 kroner, så svarer det altså til en omsætning på 281.250 kroner. Eksempel 2, de får i stedet for 375 konverteringer, så får de 750 konverteringer. Igen med en average order value på 750 kroner, så svarer det altså til en omsætning på 562.500 kroner. Tilsvarende en ROAS 3,75 kontra en ROAS 1,87. Udelukkende ved at hæve din konverteringsrate fra 1,5% til 3%. Og skal vi kigge på det store billede, så er gennemsnittet for konverteringsraten ligger på omkring de her 2,5%.
Så 1,5% det er i den lave ende, og 3% det er faktisk kun lige over gennemsnittet. Så de 3 Conversion Rate Optimization Fundamentals. Du skal altså arbejde på at have en troværdig webshop. Du skal arbejde på at have et troværdigt brand. Eventuelt vise dit ansigt, fordi der er rigtig, rigtig mange, som snyder nu til dags. Og du hører kun om snyd og så videre, cybersecurity og så videre i fjernsyn. Så det er super, super vigtigt at have fokus på den troværdighed, fordi kunderne de er mere skeptiske end nogensinde før. Nummer 2, det er et friktionsløs og brugervenlig. Din webshop skal altså være friktionløs, den skal være brugervenlig, for købsrejsen skal være så enkel og naturlig som muligt. Og så til sidst ikke mindst, så skal du have sådan proof. Om der rent faktisk er bevis på det du sælger, det rent faktisk hjælper dine kunder. For jo stærkere første indtryk du har, jo stærkere et første indtryk du har, jo større sandsynlighed er der for et køb. Jo lettere rejsen er fra klik til køb, desto større chancer er der også for kunden rent faktisk gennemføre. Og jo mere bevis du kan give for dine påstande, desto mere. Og jo mere bevis du kan give for, at din produkt rent faktisk lever op til din påstand, desto lavere bliver købsbarrieren for dine kunder. Og alt sammen det bidrager altså til, at kunden føler sig tryg i sin beslutning. Og der er rigtig, rigtig mange, der tror, at konverteringsoptimering det er at ændre knappen fra blå til grøn, eller tilføje nogle stjerner osv., men det er desværre ikke sådan mere. Det er langt mere psykologisk på det psykologiske level i forhold til trust, friktionsløs og proof. Kigger vi dernæst på et andet super, super vigtigt element i din konverteringsrate og generelt din webshop i sin helhed, så er det altså det mest kraftfulde leverage point i din forretning. Det er altså dit offer. Altså et stærkt offer, det kan bogstaveligt talt ændre din forretning fra den ene dag til den anden dag. Og et offer, det er rent faktisk bare, hvad du tilbyder. Og den kære Alex Hormozi, han har heldigvis formuleret det i en simpel ligning for os, hvad der rent faktisk kendetegner et godt offer. Så du skal kigge på ligningen, så er det den her, du højst sandsynligt har set før, hvis du har begået dig lidt på YouTube eller kender Alex Hormozi. Det er det her med Dream Outcome gange med Perceived Likelihood of Achievement, divideret med Time Delay gange med Effort and Sacrifices, er lige med din value. Så hvis du skal pensle det lidt ud, så er din Dream Outcome, det er rent faktisk bare, hvad drømmer kunden om at opnå mit produkt. Perceived Likelihood of Achievement, det er hvor overbevist er kunden om, at de rent faktisk når det. Time Delay, det er hvor lang tid går der, før de rent faktisk ser resultater. Effort and Sacrifice, det er hvor meget tid, arbejde, afkald, det kræver af kunden for at opnå det, du mener, de opnår. Og ud fra de her elementer her, så kan du altså udarbejde et stærkt offer, som kunden rent faktisk resonerer med og gerne vil opnå. Og det er super, super vigtigt at arbejde med det. Hvis du har nogle spørgsmål til det her, eller vi skal gå igennem det for netop din forretning, så skriv en kommentar, eller skriv til mig over Instagram. Min Instagram er nede i beskrivelsen. Bare skriv offer, så skal jeg nok vende tilbage til dig. Og så kan vi tage en snak om, hvordan man kan lave et reelt effektivt offer for netop din forretning. For KRO, det er nemlig ikke et nice to have. At arbejde med konverteringsrate, det er altså et must have, hvis du vil vækste effektivt og profitabelt. For med KRO, så rækker hver annoncekrone, den rækker altså langt længere, og uden KRO, så bliver din ads bare dyrere og dyrere og dyrere. Så du skal altså se holistisk og ærligt på din forretning. Annoncer, det kan altså ikke redde et dårligt produkt. Annoncer kan altså heller ikke redde en dårlig hjemmeside, og annoncer kan desværre altså heller ikke redde en dårlig. Så hvis du ikke har styr på dit produkt, ikke har styr på din hjemmeside, ikke har styr på din forretning, så er ads altså ikke din værktøj til at vækste. Ads, det er altså udelukkende kun en multiplikator for din nuværende situation. Så hvis du i forvejen har et godt produkt, har en god hjemmeside, og mere eller mindre har en god forretning, så kan ads, annoncer, det kan altså være en rigtig, rigtig god løsning. Og du skal altså kigge på dine annoncer. Hvis du kører annoncer, så skal du kigge på det som en købsrejse i en helhed. Altså fra Google til Facebook til e-mail til køb. En købsrejse kan så hurtigt blive rigtig, rigtig kompliceret, og derfor er det afgørende, at der er en sammenhæng, altså congruence mellem hele din marketing. Det betyder altså, det kunderne ser på din Google-annonce, det skal altså også afspejle på din Facebook-annonce, det skal afspejle på din hjemmeside, det skal afspejle på dine e-mails og så videre og omvendt. Og når de samme elementer går igen og igen, så skaber det altså en genkendelighed, det skaber en tryghed, og det øger altså sandsynligheden for, at kunden den husker dig. Fordi der findes som sagt den her propagandaregel, at der betyder, at man skal se det samme budskab nok gange, før det rent faktisk sætter sig fast. Og som virksomhedsejer eller e-commerce founder, så tænker du nok med, at du ser de samme annoncer om igen.
Men kunderne, de husker altså først dine annoncer, når du rent faktisk er blevet træt af dine annoncer gange 10. Så nu, når du er ved at brække dig over budskabet omkring dine annoncer, så er det først der, dine kunder rent faktisk begynder at huske dig. Og derfor er det super vigtigt at skabe en rød tråd i al din kommunikation på tværs af alle dine kanaler. For jo mere du kan eksponere dine kunder om samme budskab, jo hurtigere er den her vej fra propagandareglen fra første øjekast til rent faktisk at huske dine budskaber. Jo hurtigere lagrer den sig i dine kunder. For det handler altså ikke om at fortælle noget forskelligt hver sted, men det handler om at lade dine kanaler arbejde sammen og forstærke hinanden, så de i sidste ende konverterer flere kunder. Og nu til dag, så kan du heller ikke se dine kanaler som en silo. Du skal se det som en helhed. Derfor er det altså super vigtigt, at du kigger på din marketing som en overordnet sammenspil. Kigger på dit overordnede marketingbudget og kigger på dit overordnede mere marketing efficiency ratio, som er omsætning divideret med annoncebudget. Det er altså super vigtigt. I stedet for at kigge på din Google Ads som en særskilt søjle med en ROAS og et annoncebudget, din Meta som en ROAS og annoncebudget og så videre. Step nummer 4 i min scaling protocol eller scaling system, det er altså systematisk kreativ test og skalering. For det, der er super vigtigt, og det, der er afgørende for, at en forretning vækster over tid, det er altså, at du skal tænke i systemer. For hvis din forretning den er båret på følelser, lyst og gætværk, så bliver det altså super svært at nå toppen. Det kræver altså klokkeklare systemer til alt. Systemer til at lave nye ads, systemer til at teste nye ads, systemer til at lave research, systemer til skalering osv. For hvis du gør det her hver evig eneste gang, hvis du gør det på ny hver evig eneste gang, så forbedrer du altså ikke processen, og du gør det altså ikke konsekvent. Det vil igen se sådan her ud, at du for eksempel laver en e-mail-annonce eller en e-mail-kampagne en gang imellem. Så performer den sådan her den ene gang, næste gang performer den lidt bedre, tredje gang performer den dårligere, fjerde gang performer den langt bedre, og femte gang performer den måske slet ikke. Der er ingen sammenhæng mellem måden, du laver de her kampagnemails, eller de her annoncer, eller hvilke aktiviteter du laver i din forretning. I stedet for, så skal du lave et klokkeklart system, så du laver den samme proces hver evig eneste gang, og måske forbedre processen hver gang. Men du skal som minimum have en baseline for, hvordan du gør tingene. På den måde, så ser din ligning, den ser altså eksponentielt ud, i stedet for enkeltstående spikes. Og hvis du har læst Atomic Habits, som jeg også anbefaler rigtig mange, så er det her The Power of Tiny Gains. For hvis du bare bliver 1% bedre hver evig eneste dag, så vil du så efter et år stå som 37,18% bedre, frem for hvis du bare bliver 1% dårligere hver dag, så stagnerer du altså fuldstændig. Step nummer 5, det er altså fokus på profit og unit economics. For hvis du ikke har styr på din unit economics, så ved du ikke præcis, hvornår du skal træde på speederen. For profit og data, det skal altså være dit sikkerhedsnet, så du rent faktisk kan træffe skarpe beslutninger med ro i maven. Så det, der er super vigtigt for dig som e-commerce founder, det er, at du har fingeren på pulsen. Og det bliver altså kun vigtigere og vigtigere, jo større du bliver. For uden virkelig at kende dine nøgletal, løbende analysere dem og vide, hvornår du skal trykke på speederen og vækste, eller træde på bremsen og nedskalere, så kan det altså ødelægge enormt meget i din forretning. For uden klarhed og overblik, så kan du altså ikke tage datadrevne beslutninger. Og hvis beslutningerne ikke er datadrevet, så er det altså desværre baseret på følelser og gætværk. Hvilket i rigtig mange tilfælde bør undgås. Du skal samtidig også styre på dine P&L-analyser, og du skal have styr på din forecast. For hvis du vil skalere profitabelt, så er det super afgørende, at du rent faktisk har styr på tallene bag din forretning. Din P&L, Profit and Losses, viser altså sort på hvidt, hvor du tjener penge, og hvor pengene de forsvinder hen. Og uden et overblik, så risikerer du at skrue op for væksten, mens du rent faktisk tjener penge. Og lige så vigtigt, så er det super vigtigt at have styr på din forecast, altså dine forventninger om, og dine fremtidsudsigter. Det giver dig et bedre realistisk billede af, hvordan fremtiden ser ud, baseret på dine nuværende resultater og budget. Med klare forecast, så kan du altså nemmere planlægge dit lager, du kan nemmere planlægge dine kampagner og dit cashflow. For det nytter ikke noget, at du laver vanvittigt store kampagner, hvis du ikke har cashflow til at rent faktisk købe nye produkter hjem, eller hvis du ikke har lært til at håndtere den her kampagne her. Så derfor er det også super vigtigt at tage beslutninger bygget på fakta frem for mavefornemmelser. Kort sagt, når du styrer på din P&L og din forecast, så får du altså tryghed, kontrol og selvtillid til at investere rigtigt og vækste uden at brænde fingrene. Jeg snakker rigtig tit med mange e-commerce ejere, som føler, at de taber, som føler, at deres marketing ikke gør det godt nok. Men hvis de rent faktisk går ind og kigger på deres P&L-analyser
og deres nøgletal i forretningen, så kan vi se, at de er rigtig profitable på første køb. De skaber rigtig god afkast per annoncekrone brugt. Og i min optik, så vil jeg rent faktisk skrue op for budgettet. Men fordi de bare kigger på sort på hvidt, eller de kigger på nogle ligegyldige metrics, eller de er baseret på følelser, så ved de rent faktisk ikke, at de rent faktisk kan bruge flere penge for at tjene flere penge. Og step nummer 5, det er retention og LTV maksimering. Og at jagte nye kunder, det er desværre rigtig dumt. Så jagter du konstant nye kunder, så glemmer helt at fokusere på dine eksisterende kunder, få dem til at købe igen og igen, så går det glip af en enormt stor pose penge. For det jeg ser rigtig mange gange, det er, at e-commerce forretninger ikke tjener optimalt på første køb, fordi der er en rigtig stor udgift til markedsføringen. Og hvis du nu kunne få dine kunder til at købe igen og igen, for eksempel ved hjælp af e-mail marketing eller din organisk markedsføring, så sparer du i teoretisk set din pris per køb udgifter, fordi e-mail marketing stort set er gratis ud over dine ESP udgifter. Men det kræver, at du gør det ordentligt. Du skal dele din acquisition op i 2 elementer. Nye kunder, det skal gå til paid ads, det skal gå til Meta, det skal gå til TikTok, det skal gå til Google ads. Og eksisterende kunder, der skal fokusen være på din organisk markedsføring og dit ecosystem og din e-mail marketing. Sådan en ligning måske ser sådan her ud. Første køb, det er Meta Google. Andet køb, det er e-mail marketing eller organisk. Tredje køb, det er e-mail marketing eller organisk og så videre. På den måde, så kan du altså sørge for, at din markedsføring, din Meta og Google Ads, fokuserer mest på at skaffe nye kunder, så du også undgår at betale for kunder, som rent faktisk er kommet uanset hvad. Men det jeg desværre ofte ser, det er den danske metode til e-mail marketing. Det her det er nærmest hvordan 8 ud af 10 e-commerce brands, de bruger e-mail marketing her i Danmark. Og det jeg ser om igen, det er at de bruger deres e-mail marketing. Det eneste de gør, det er tilbud og er der tilbud. Det er at de sender nyhedsbreve ud en gang i måneden, en gang i kvartalet, eller når man måske lige husker det. De sender ud til hele listen, ingen ekskluderinger, sådan at de får en vanvittig lav åbningsret og sender ud til e-mails, der er bounce og e-mails, der har markeret som spam osv., som rent faktisk bare ødelægger din deliverability på sigt. E-mails, der samtidig med indeholder over 500 ord og indeholder over 5 forskellige call to actions. Og e-mail, har man den her tilgang, så symboliserer man ofte e-mail med spam og rabat. Måden jeg kigger på e-mail marketing, det er altså, at e-mail marketing det kan blive din skjulte profitmotor. For nøglen til en stærk e-mail marketing, det starter altså med en god liste. E-mail, det har ofte en lineær vækst. Jo flere kvalificerede e-mails du har, jo mere omsætning genererer du typisk gennem den her kanal. Så derfor bør du altså fokusere på at få nye subscribers ind på din e-mail-liste. Dernæst så handler det altså om din deliverability. For hvis du ikke har deliverability, så kan din e-mail-liste være fuldstændig ligeglad eller ligegyldig. Så du skal sørge for at sende til dine engagerede lister og ekskludere e-mails, der fx har bounced, e-mails, der er inaktive, og e-mails, der har markeret som spam. Og det altså bare gør, det er, at det holder din deliverability høj og god med stabile åbningsrater. Og dit flow setup, det bør altså bestå af minimum plus 25 e-mails, som rammer dine kunder ud fra den forskellige adfærd, de laver på din hjemmeside. Og du skal så bruge dine flows til at nedbryde indvendinger og skabe værdi gennem lærende og relevante budskaber. Det nytter ikke noget at bare smide dine flows op med rabatter og tilbud. Samtidig med, så skal du også køre din kampagnestrategi, hvor jeg plejer at sige, at man skal minimum sende 2-4 e-mails om ugen for at holde dig on top of mind hos dine kunder. Fordi i dag får man så mange forskellige e-mails. Og for at de bare kan huske dig igen til den her propagandaregel, så skal du altså være on top of mind. Det er altså ikke spam at sende 2-4 e-mails om ugen. De største e-commerce forretninger, de sender flere e-mails om dagen. Det er kun spam, hvis du gør det til spam. Og kunden har altså selv tilmeldt sig af en grund, fordi de på et eller andet tidspunkt har været interesseret i dit produkt. Så det du skal huske, det er, at det er bedre at have en lille engageret liste, end en stor passiv en. Du skal altså bruge ca. 80% på værdiskabende og lærende e-mails, og ca. 20% på sælgende og tilbudsmails. Du skal holde din e-mail simpel, skimmable og med en klar call to action. Fordi der er altså ingen folk i verden, som tænker, jeg sidder mig ned i sofaen og læser alle mine e-mails igennem. De reagerer altså i øjeblikket. Det er altså typisk impulsbaseret, at man går ind og tjekker ens e-mails. Derfor skal ens e-mails være korte, præcise og bygget omkring en vinkel per mail. Det er i hvert fald sådan her. Det er sådan, at du skal kigge på B2C-vinklen i din forretning. Nu har vi rent faktisk været igennem hele min B-marketing scaling system. Så hvis vi skal lave en kort opsummering omkring, hvad vi har været igennem,
som en lille checklist for, hvad du skal arbejde med. Så skal du altså kende dine nøgletal, ellers gambler du. Du skal have et klart mål med OKR-metoden, for ellers så famler du blinde. Du skal kende din målgruppe, du skal kende dine produkter, du skal kende din branche. Du skal sørge for at låse op for de 97% af markedet, som du rent faktisk misser. Du skal lave research-baseret marketing, for ellers så kan du ikke resonere med dine kunder på bedste vis. Hastighed, det slår altså altid perfektion. Du skal stoppe med at hælde vand i en spand, der er fyldt op med hutter. Du skal tænke i systemer. Du skal nærmest gøre det at drive din forretning, det skal du gøre kedeligt, fordi du altid ved, i morgen skal jeg gøre det, så skal jeg gøre det. Ligesom et samlebånd, kan man sige. Du skal altid have fingeren på pulsen, altså din fokus på din unit economics, og så skal du sørge for, at dine e-mails får kunderne til at købe igen og igen og igen, og bruge din marketing, altså din Facebook ads, Google ads, TikTok ads, til at få nye kunder ind i din forretning. Og hvis det har ramt noget i dig, hvis du synes, det lyder spændende, eller har lyst til at se, hvordan man kan bygge et lignende system for dit brand, så gå ind på min Instagram, der er et link til det nede i beskrivelsen, og DM, altså skriv en besked til mig med ordet growth, så vender jeg altså tilbage til dig, hvordan vi kan hjælpe din forretning med netop at vækste profitabelt på en langsigtig måde. Alternativt så kan du også gå ind på min hjemmeside, der er også et link til det nede i beskrivelsen, hvor du kan ansøge om en gratis, uforpligtende vækstanalyse, hvor vi går igennem hele det her system, i forhold til, hvor er det, du står henne på din forretning, og hvordan er det, vi vil arbejde med din case for at opnå dine målsætninger. Og hvis du fandt den her video værdifuld, så giv gerne et like eller abonner. Jeg deler snart flere cases omkring, hvordan man kan skalere e-commerce forretninger profitabelt og forudsigeligt. Ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du har set med, og have det rigtig godt.